Vi vil gerne fortælle om vores forsøg om alkohol, hvor vi udvinder etanol af en gæring af glukose. Og det her det er så vores gæringskolbe. Okay, vi vil gerne fortælle lidt om vores gæringsforsøg, hvor vi har glukose her, som bliver omdannet til CO2 og til etanol. Og så først så skal vi afstemme reaktionsskemaet her, og det gør vi ved, at først så skriver vi to her og to her, fordi så stemmer det. Og så har vi vores gæringskolbe her, hvor vi har sat en prop her på, hvor vi har puttet vand i. Og det gør vi for, at der kan komme noget ud af kolben, men der kan ikke komme noget ind, fordi det danner sådan en vandlås. Og vores blanding hernede af gær, vand og glukose, det begynder at boble, fordi at CO2'en den fordamper, fordi der både bliver dannet etanol og CO2. Og CO2 det er en gas, så den bobler op, og det kan så komme ud af den her vandlås. Og da vi vejede kolben i starten, der var den mere, end den gør efter gæringen, og det er på grund af, at den her CO2 den fordamper ud, så der ligesom er kommet noget ud af kolben, men der er ikke kommet noget ind i den. Og det her det er så vores opstilling af vores destillation. Så nu har vi fået lavet en gæropløsning, og der er dannet etanol nu her, når der er gået nogle dage. Så her har vi vores gæropløsning, og i den der er sukker, gær og etanol. CO2'en er fordampet op. Vi har også vand. Nu vil vi prøve at adskille, vi vil gerne adskille vand og etanol fra blandingen, og det gør vi ved at kode op. Fordi som bekendt så har sukker et meget højt kogepunkt, og vand har et på 100, og etanol har et på 78. Så vi varmer den her blanding op et sted mellem 78 og 100, så vi får kogt alt etanolen over i den her kolbe. Vi kan ikke undgå, at der kommer lidt vand med. Det er også fint nok. Så det vi gør, det er, at vi tænder ild her, varmer den op. Vandet og etanolen fordamper herop. Så løber det igennem. Her kommer det herop, så løber der rindende vand i det rør her. Koldt vand. Så dampen den kondenserer, bliver til væske igen og kommer herned i vores kolbe. Hernede der vil vi så have en blanding af etanol og vand. For at være sikker på, at vi har samme etanolforhold i forhold til vand som før, så fylder vi den her op på 100 ml. Den er også var 100 ml, den anden væske. Og vi har kogt al etanol over. Det her det er standardkogen. Vores pikometermetode, hvor der er, vi vejer vores pikometer til sådan noget, og det vejer vi til 34,72 gram. Efter det, så hælder vi vores etanolopløsning op i pikometeret, og så får vi 84,11, og det skal vi så minus med vores vægt fra pikometeret, som var 34,72, og det giver altså så 49,78 gram. Derefter så gør vi det så sammen med demineraliseret vand. Vi tager vores pikometer og fylder det op med demineraliseret vand. Og det får vi så til at veje 85,11 gram. Så for at finde ud af, hvor meget væsken vejer i sig selv, så trækker vi så pikometeret fra, som er 34,72. Så det vil sige, at så det demineraliserede vand, det kommer til at veje 50,39 gram. Så herover der trækker vi så vores etanolopløsning fra kolben, altså vores 49,78 fra de 50,39, som vi lige har fundet ud af, og så finder vi ud af, hvad etanoldensiteten er, som altså er 0,85789. Derefter så kigger vi så på vores standardkurve, hvor vi så på x-aksen har etanolprocent, og på y-aksen der har vi så vores densitet. Vi har jo så fundet ud af, at vores densitet af vores etanol, det er 0,987. Det finder vi så her på y-aksen, det er cirka her omkring. Og så går vi så ud til vores linje. Og så derfor så går vi ned i y-aksen, ned og skærer x-aksen, og så kan vi så se, at så kommer den til at skære cirka ved 7, Og det her det er vores IR-spektrummåling. Så hvis vi tager den fra vores IR-scanning, altså 90,614 minus 81,48. Det vi så gør, eller så får vi så 9,134. Det vi så gør, det er, at vi kigger på vores graf her. Så finder vi punktet på y-aksen 9,134.
det er cirka her. Og så går vi så hen, indtil vi møder vores linje for vores lineære regression. Og så går vi så ned, og så kan vi så se, at så får vi cirka 10%. Altså vi har fundet ud af, at vores gæring altså, har en etanolindhold på cirka 10%. Men for at få en mere præcis tal, så bruger vi vores lineære regression, vi har fået for vores graf her, som hedder y lige med 0,8399 x plusset med 0,282. Så sætter vi så vores tal, som hedder 9,134 ind på y's plads og isolerer x, så vi får x til at være 10,54%. Altså ifølge vores IR-måling, så vil vores etanolprocent altså være 10,54%. Der er en formel, der hedder massen af etanol teoretisk, altså det vi maks skal få, er lige med 2 gange massen af glukose gange 46,07 gram per mol, divideret med 180,0,7 gram per mol. Så sætter vi så vores værdi for glukose, massen af glukose ind, som er 24,25 gram, og vi får massen af etanol teoretisk til at være 12,4. Bagefter så vil vi gerne finde ud af, hvor stor volumen etanol, der teoretisk kan dannes. Og det gør vi ved, at vi tager den her mængde etanol teoretisk, som Thomas han lige har regnet ud, og deler med 0,789 gram per milliliter. Og det giver så, at der er 15,73 volumen etanol, der teoretisk kan dannes. Og til slut der vil jeg gerne finde ud af, hvor stor procent det så er af vores samlede glukose. Så det vi gør, det er, at vi tager det, Laura lige fundet ud af, som er 15,73. Det sætter vi ind her, så dividerer det, eller så trækker vi det fra vores gæringsprodukt, som er 131 gram, og ganger med 100. Og på den måde finder vi så ud af, at vores procent af maksimalt af vores glukose kan være 12,005224555%. Vi går ud fra, at vores IR-måling er den mest præcise på 10,5%. Og grunden til, at vi så ikke kunne opnå vores maksimale etanolindhold på 12%, det er fordi, at vores gæring den ikke var færdiggæret, da glukosen ikke blev færdig omdannet under gæringen. Så derfor fik vi udnyttet alt